Når I ser den her video, så er jeg faktisk på ferie, så... Hej allesammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en Q&A. Og det bliver sådan lidt en YouTube Q&A, hvis man kan sige det sådan, hvor I har stillet mig nogle spørgsmål på Snapchat, som sådan omhandler omkring det at være YouTuber. Og det kan være rigtig mange forskellige ting. Det kan være, hvordan det sådan er at være YouTuber. Det kan også være noget med min redigering, min filmning eller et eller andet. Det ved jeg jo ikke helt endnu, før jeg åbner min Snap, så jeg tænker egentlig bare, at vi skal se at komme i gang. Så det allerførste spørgsmål, jeg har fået på Snapchat, det er, hvad jeg har på i dag. Det her har jo ikke rigtig noget med YouTube at gøre, men jeg tænker lige, vi tager den alligevel. Jeg har den her grå Kenzo t-shirt på, Calvin Klein bukser, og så har jeg bare lidt forskellige fingerring på. Jeg har den her på, som er sådan en firekløver, en som er fra spænding. Og så har jeg den her lidt sådan V-ring-agtig noget på fra Moss Copenhagen. Det næste spørgsmål, jeg har fået, det er fra en pige, som hedder Anna. Og hun skriver, hvad redigerer du med? Og jeg redigerer i iMovie, fordi det er fuldt med til min MacBook, så jeg har bare altid redigeret i iMovie. Det næste spørgsmål, jeg har fået, det er, hvad kan du bedst lide at filme? Så kan jeg nok allerbedst lide at filme DIY-videoer, de der videoer, jeg har, hvor jeg har rigtig meget musik i. Fordi det er altid de videoer, som jeg er allermest stolt af, fordi det er som regel de videoer, jeg bruger rigtig lang tid på. Men for det meste, så ender det også med at blive nogle rigtig gode videoer, fordi jeg ved selv, hvor meget jeg sådan arbejder på de her videoer. Så jeg tror nok, det må være de videoer, det er som regel også dem, der bliver taget allerbedst imod. Det er bare, hvem din yndlings-youtuber er. Jeg synes, det er meget svært at vælge sådan en yndlings-youtuber, fordi jeg følger rigtig mange youtuber, men de er alle sammen sindssygt forskellige. Så jeg tror ikke rigtig, jeg kan vælge, men jeg kan rigtig godt lide Alicia Marie, fordi hun laver både vlogs, og så laver hun også de der lidt mere overdrevet videoer. Så er der en, der skriver, hej Mia, synes du selv, at du har mange abonnenter? Altså fra min synsvinkel, der synes jeg, at næsten 7.000 mennesker, det er sindssygt mange. Men jeg har det faktisk også sådan, altså hvis man har 7.000 abonnenter, men kun får sådan omkring 25 likes per video, så tror jeg ikke, jeg vil være lige så stolt af mig, som jeg er i dag. Altså for mig, der handler det ikke om likes og abonnenter og sådan nogle ting. Det handler egentlig bare om, at jeg laver sådan det, jeg godt kan lide, og det er min hobby og sådan noget. Altså, jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skulle gøre uden YouTube, fordi så vil jeg virkelig kede mig. Så er der en, der skriver, bliver du genkendt på gaden? Og så skriver hun så også, PS elsker dig, tusind tak. Altså, jeg har prøvet et par gange sådan at blive genkendt på gaden. Der er faktisk også rigtig mange på min skole, som kender mig. Altså, de kender mig selvfølgelig, fordi jeg går på skolen, men der er rigtig mange, som sådan går i 4. klasse, som ved, hvem jeg er. Og jeg synes, jeg er sådan lidt sindssygt at tænke på, at nogen, der går i 4. klasse, ved, hvem jeg er. Og så er jeg blevet genkendt sådan ret mange gange, når jeg har været inde på strøget og sådan noget, hvor der folk de sådan har skrevet til mig, når jeg kommer hjem, at de har set mig. Og så har jeg også prøvet at blive genkendt en gang, da jeg var i Tivoli, hvor sådan nogle piger havde spurgt, om jeg ikke havde en YouTube-kanal og sådan noget. Det synes jeg også var mega, mega sjovt. Men det er ikke så tit, at der sådan er nogen, der kommer sådan direkte hen til mig, hvis jeg går nogle steder. Så er der en, der skriver, vil du blive ved med at få YouTube som job? Og nej, det tror jeg ikke. Altså, jeg tror godt, at YouTube kunne blive sådan en ting, jeg vil fortsætte med, når jeg også blev ældre. Men jeg tror ikke kun, at jeg kunne finde på kun at have YouTube som job, hvor jeg ikke havde nogen uddannelse. For jeg har det også bare sådan, jeg skal have noget at falde tilbage på, hvis det her lige pludselig går galt på et tidspunkt, hvis jeg nu havde det her som fuldtid. Så jeg tror aldrig nogensinde, jeg kunne finde på at lave YouTube på fuldtid, fordi jeg vil også gerne have en rigtig uddannelse, som jeg ligesom kan komme videre i livet med. Så er der en, der skriver, tjener du penge på YouTube, hvis ja, hvor meget? Ja, jeg tjener penge på YouTube, fordi at jeg er YouTube-partner. Altså, det er ikke fordi, du tjener sådan sindssygt mange penge ved at være YouTube-partner, men igen, der synes jeg faktisk, det er ret vildt, at du bare i det hele taget kan lave penge på dine videoer. Men hvor mange penge jeg tjener, det er faktisk lidt sjovt, for jeg har lige lavet en fremlæggelse i engelsk over i skolen, hvor jeg også snakkede omkring det her med, at jeg er YouTuber, og jeg tjener penge og sådan noget. Og der sagde jeg faktisk også, at jeg ikke vil sige, hvor mange penge jeg tjener, fordi jeg vil ikke have, at folk kigger på mig eller ser på mig, som om, at jeg laver YouTube for pengenes skyld. Så derfor har jeg faktisk ikke lyst til at sige, hvor mange penge jeg tjener, for jeg vil bare gerne have jer til sådan at kigge på mine videoer og kigge på mig, fordi at det er min hobby det her, og det har overhovedet ikke noget med penge at gøre. Men alle de penge, som jeg sådan tjener igennem YouTube, den bruger jeg altid til sådan materialer til DIY-videoer, de videoer, hvor jeg ligesom skal ud og købe nogle ting. Så er der en, der skriver, om jeg er kommet med i Splay, og nej, det er jeg ikke, men jeg gad sygt godt komme med, det kunne være mega, mega fedt. Så har jeg fået et spørgsmål om, hvem, skrådstræk, hvordan har du lært at redigere? Stort set al min redigering har jeg lært igennem YouTube, hvor jeg har set en hel masse videoer, og igennem det har jeg lært alt om, hvordan man redigerer, fordi jeg vidste overhovedet ikke noget, da jeg startede på YouTube. Så hvis I helt klart gerne vil lære at redigere, så skal I bare se en hel masse YouTube-videoer, fordi det var egentlig bare det, jeg gjorde. Hej Mia, jeg elsker rigtig meget dine videoer, og jeg bliver rigtig inspireret af dig. Hvordan får du sådan inspiration til dine videoer? Hvem får du det? Jeg elsker super meget dine videoer, de er så gode. No. Altså, hvem jeg sådan får inspiration af i mine videoer, det er meget forskelligt. Normalt så plejer jeg bare at se en hel masse YouTube-videoer, og så igennem det lærer jeg sådan en hel masse nyt og får en hel masse inspiration. Og sådan noget med musikinspiration får jeg også fra rigtig mange andre YouTubere, men normalt så plejer jeg bare at gå ind på Spotify, og så finder jeg top 100, og så kan jeg ligesom høre, hvad for nogle sange, som sådan er inde lige nu. Men jeg vil sige, at det meste af min inspiration får jeg ligesom fra mig selv, når jeg sådan går rundt, så lige pludselig får jeg en idé, og så skynder jeg mig bare at skrive det ned. Så er der en, der skriver, ser folk på dig på en anderledes måde, fordi du er YouTuber. Og nej, det tror jeg faktisk ikke. Altså, når jeg er i skole, så kalder de mig altid
hedder Mia X Fashion. Og når jeg sådan kommer ind i skolen, så siger de, oh, it's the Mia X Fashion og Mia X og alle sådan ting. Og jeg synes bare, det er mega, mega fedt. Altså, jeg ved seriøst ikke, hvad jeg skulle gøre, når jeg går ud af skolen, fordi at min klasse, det er bare den bedste klasse i hele verden. De er så dejlige og så støttende, og jeg elsker dem bare alle sammen. Og altså, folk, de ser på ingen måde anderledes på mig. Selvfølgelig så ser de på mig, som om jeg er YouTuber, men de ser stadig på mig som Mia, som jeg jo er. Selvfølgelig er der nok folk, der gør det, og måske ser en lille smule anderledes på mig, men det er ikke noget, som jeg sådan mærker i min dagligdag. Så er der en, der skriver, i hvilke situationer er det irriterende at være YouTuber? Den mest irriterende situation, man kan være i ved at være YouTuber, det er, når man er i skole, og der er en fra ens klasse, der lige tilfældigvis afspiller en af ens videoer. Det synes jeg selv er den mest akavede situation, og jeg hader virkelig de her situationer. Altså, jeg kan sagtens sidde herhjemme og se en af mine egne videoer selv, men når der straks er nogle folk omkring, så synes jeg, det er virkelig akavet. Og nogle gange også en lille smule irriterende. Men det er jo bare sådan nogle ting, man må tage med at være YouTuber, men ellers så synes jeg ikke rigtig, der er nogen sådan specifikke situationer, jeg hader. Det er nok mere situationer, som jeg synes er akavet. Mit spørgsmål det er, om hvis du skulle lave en collab med en kanal, skulle den her kanal så have bestemt antal abonnenter, før du ville lave en collab med den her kanal? P.S. elsker din video. Tusind tak. Altså, hvis jeg skal være 100% ærlig, så kigger jeg altid efter, hvad for nogle videoer YouTuberen laver, om det er nogle inspirerende og fede videoer, hvor man ligesom kan se, at YouTuberen gør noget ud af sin video, og man kan ligesom se, at det er noget, som de sådan brænder for. Og så kigger jeg for det meste også rigtig meget på aktiviteten på kanalen, fordi hvis der er rigtig meget aktivitet på ens kanal, så er det som regel fordi, at ens følgere virkelig kan mærke og se på en, at man gør meget ud af sin video og ligesom brænder for det her. Så jeg er i hvert fald den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den og fik svar på nogle af de spørgsmål, som I måske har gået og tænkt over. Hvis I ikke har min Snapchat til næste gang, en Q&A, så kan I scanne den her kode, som er lige her, eller I kan bare gå ind og add mig. Jeg hedder miaxfashion.yt, og jeg opdaterer rigtig tit sådan omkring, hvornår jeg filmer videoer, hvornår jeg laver videoer. Jeg kommer rigtig meget sådan backstage, hvis man kan sige det sådan. Men i hvert fald så er det alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den. Hvis I kunne, må I rigtig gerne give den et like. Og så må I bare have det sindssygt godt, indtil vi ses i min næste video.